Så blev den helt færdig. Ah, den mangler lige at blive malet, lakeret. Men nu er den helt færdig. Og prøv så lige at se. Hvis du nu forestiller dig, at det stykke træ dernede, det er et træ, jeg lige har fældet, så skal vi jo have skåret det op, så det kan komme ind i brændeovnen. Og prøv nu at se her. Så gør man lige sådan her. Ut. Og så sidder den der. Lige så fin. Og så kommer man med sin sav her. Og så skærer man den lige over der. Og så skærer man den lige over der. Og så skærer man den lige over der. Og man skal ikke flytte træet nogen gange overhovedet. Så det er simpelthen den fineste savbuk, man overhovedet kan få.